Altså, vi kom til Forborg for godt og vel 2 år siden. Og det var jo forfærdeligt. Bring the action. Nu er Forborg en turistby, og skal slå sig lidt på til de attraktioner, der er. Og vi har vores fantastiske havnemiljø, og det er jo et smukt sted, Svanninge Bakker og alt det her. Men vi kan bare ikke leve af at være smukke og pæne, og have pæne døre og rene gader og alt det her, vi har gået rigtig meget op i. Der skal være noget natteliv også. Efter flere år, hvor alt var lukket om natten i Forborg, er stikket nu sat i igen 2 steder i byen, med åbent til klokken 5 om morgenen. Jeg hedder Peter Kirkegaard, og jeg er bestyrer her på Smålig. Og har også værtshuset klokken og byen sammen med Kåre Helle. Peter og Helle overtog for 2 år siden gågade værtshuset klokken. Det satte tanker i gang hos parret. Jeg er ked at sige det, men har du lyst til en pizza klokken 8 om aftenen eller klokken 9, så er der færdig. Vi har nogle store steder som Forborg Fjord, hvor der kommer rigtig mange udefra. Det har vi oplevet på klokken blandt andet. Hvor de står der, er der ikke noget sted, vi kan gå hen? Nej. Skal de komme igen år efter, og år efter, og år efter? Hvad skal de fortælle ud omkring? Ja, vi er Forborg, det er skidesmå op. Men når klokken er 2, så kan vi gå hjem, så sker der ingen skidesmå. Peter Kirkegaard har sammen med sin kone Helle gennemrenommeret et gammelt diskotek og åbnet Miss Molly på Banegårdspladsen. Så får vi den 5-bevilling på klokken, og så begynder vi ligesom at mærke, for det første de unge, for alvor at komme og være i byen. For de dapper jo til Svendborg eller Odense. Men nu kommer de, og de er på klokken og holder sig der. Og så starter vi så op hernede, og nu kan vi virkelig mærke, at der er sket noget. Og også med den ældre generation, de går også i byen. Vi har rigtig mange plus 40 år, der kommer herned. Og det er rigtig dejligt. Forborg sidst havde værtshuset og diskotek med åbent til klokken 5 om morgenen, havde nattelivet i byen generelt et dårligt ry. Der var et par værtshus, der havde åbent til klokken 2 om natten, og der var ikke nogen 5-bevillinger nogen steder. Og det er heller ikke fungeret, når det så har været i byen. Det er jo ikke nogen hemmelighed, Forborg har været plaget af vold og stoffer i gamle dage. Jeg kalder det gamle dage, fordi det synes jeg ikke bør hænge på Forborg mere. Lederen af lokalpolitiet i Forborg, politikommissær Jens Friis Christensen, er enig. Der er i dag intet belæg for at sige, at Forborg er mere plaget af narko- og voldskriminalitet end lignende byer. Han fortæller, at det absolut er småting, politiet har skulle tage sig af, efter værtshuset klokken fik sin 5-bevilling, og diskotek Miss Molly åbnede. Jeg vil gerne have sko på sigt, unge mennesker. En pizzeria en McDonald's er åbent. Ej, come on, McDonald's. Svendborg er steget rigtig mange procent i deres turisme i år blandt andet. De har altså væk en del diskoteker, de har meget natteliv, de har mange popper, de har noget at byde på nede langs havnen. Det har vi altså ikke. Forborg, og inden vi har åbnet noget hernede i Forborg, bliver vi også nødt til at støtte op om det, for vi har råbt efter det så længe, og så er vi nødt til at støtte op om det, og det gør vi også, og det er mega fedt diskotek, og de gør det fandme godt hernede, de gør. Det er det fedeste. Men det er klart, at hvis vi skal sælge os på det smukke og det pæne, så er det også et publikum, vi får. Skal vi sælge os på noget wildlife, eller... noget lidt, for den lidt yngre generation, sejlerne, der også kommer, så er der lidt mere drøn på. Og det synes jeg godt, jo flere forskellige folk, vi får til byen, jo bedre, at det ikke bare er det her slow-mo, vi kører i.